Hej, jeg har glædet mig vanvittigt meget til i dag, og jeg er så glad for, at I har lyst til at være med. Det er så dejligt at se så mange nye ansigter herinde, og selvfølgelig også jer, der har været her længe. Lad os komme i gang og stille endelig spørgsmål, enten her i chatten, eller skriv til mig privat. Det er også helt okay. Spørg endelig løs, så I får mest muligt ud af de her dage. Positivt humør, godt humør, gode rideture. Dårligt humør, dårlige rideture. Så simpelt kan det siges, og det er lidt af, hvad jeg vil komme ind på i dag, som er super vigtigt og afgørende for at få de gode ture, jamen hver dag, og hele tiden arbejde med, jamen hvordan kan vi blive endnu bedre som rytter, hvordan kan vi blive endnu mere klar på at ride, hvordan kan vi gøre det bedste for vores heste, som vi jo gerne vil og gøre hele tiden. Og det kan være svært i en hverdag, hvor vi bliver påvirket af alt muligt, og sociale medier, og hverdagen, og travlheden, og med alt det, vi nu går igennem. Selvfølgelig bliver vi påvirket af det, vi ser, og det, vi går igennem, og vores hverdag, det er en del af livet. Men når vi rider, skal vi kunne lægge det fra os. Vi skal være 100% klar på at hjælpe vores hest bedst muligt, have den gode energi, det positive humør osv., for at vi kan gøre det bedste, for at vi kan ride vores bedste, vi kan være den bedste rytter, som vi skal være over for vores hest, sådan så vores heste kan være deres bedste og gøre deres bedste. Og det kan de ikke, hvis vi ikke gør vores bedste. Og det er lidt af, hvad vi skal ind på i dag, som sagt. Så for eksempel, så har jeg ikke altid været den bedste over for min hest. Jeg har været nede med stress, jeg har gået rundt i zombieland, jeg har ikke været til stede, jeg har været i dårlig humør, jeg har haft mega travlt, og det har jeg ikke været opmærksom på, at jeg skulle lægge fra mig, når jeg så har gået i stalden og reddet min hest. Så jeg har påvirket min hest rigtig negativt i en lang periode, før jeg ligesom begyndte at blive klar over det, og lige vågne op, og nåede ikke vores mål, og vi stod stille i vores ridning, og vi havde dårlige stævneture, og udviklede sig overhovedet ikke. Og det var planen, da jeg købte ham, at han selvfølgelig skulle udvikle sig, vi skulle udvikle os, og blive bedre, have gode stævneture, starte højere og højere klasser. Men det skete ikke i den periode, hvor at jeg ikke var til stede, jeg var i dårlig humør, jeg var stresset, jeg var presset, jeg havde dårlig energi, eller jeg havde ikke nogen energi, for at sige det rent ud. Og så er det klart, at min hest heller ikke kan præstere og udvikle sig og blive bedre. Det siger sig selv, men nogle gange er vi ikke opmærksom på det. Og nogle gange er det også svært at ændre. I den her periode, hvor jeg har meget selvdisciplin, og jeg skal selvfølgelig ride og træne min hest, selvom jeg sover meget lidt om natten og arbejder ekstremt meget og går rundt i zombieland og ikke er til stede nogen steder. Men jeg rider alligevel, fordi at jeg har meget selvdisciplin. Men det var, jeg kunne lige så godt have lavet være. Det havde været meget bedre både for mig selv og for min hest. Så at du er opmærksom på dig selv, at du er opmærksom på din energi, at du er opmærksom på dit humør, og det du ligesom bringer i stallen, når du skal være sammen med din hest, når du skal ride, når du skal træne. Og det er lige meget, om du skal ride en tur, om du skal fjolle rundt med den på banen uden sadel, eller om du skal træne seriøst, eller om du skal have undervisning, eller hvad det er, du skal. Det er så vigtigt, at vi kommer med den bedste energi til vores heste, lige meget hvad. Fordi, som sagt, jamen, glad rytter, glad hest. Dårlig humør rytter, dårlig humør hest. Vi smitter så meget af. Det gør vi på alle i vores omgivelser, men med vores heste er det selvfølgelig aller vigtigst. Kom med den rigtige energi, og vi er glade, vi er positive, klar på at være sammen med den, og ikke tænker på alt muligt andet, som jeg for eksempel gjorde i den periode, jeg var stresset. Det er heldigvis mange år siden, og har lært rigtig meget af det, og det er derfor, jeg så meget gerne vil hjælpe rytter med ligesom at forstå, hvor vigtigt det er, at vi er opmærksomme på os selv, og hvordan man ved hjælp af simple redskaber kan vi blive 100% klar, lige meget om man har været i dårlig humør, haft en dårlig dag, eller man har udfordringer med sin heste i sin ridning, og så videre. Det er så vigtigt, at vi er opmærksom på det. Jeg har i hvert fald lært rigtig meget af det, og er super taknemmelig over, at jeg er blevet så meget bedre til ligesom at regulere det her. Jeg bruger mentaltræningen hver evig eneste dag.
med min hest i min ridning og i min træning, og også i mit privatliv personligt uden min hest. Det er så vigtigt, at vi kan styre vores tanker og vores følelser, så vi kan have den rigtige energi lige præcis, når vi skal. Og det er selvfølgelig, når vi skal præstere, når vi skal være sammen med vores heste. Vi skal give dem god energi, og vi skal gøre vores bedste. Og det vil vi jo gerne for vores heste, og derfor er det så vigtigt, at mentaltræningen ligesom kan hjælpe os. Vi hjælper simple redskaber, simple, let brugelige redskaber, kan vi blive endnu bedre humør. Læg alt det der hverdagspres og frustrationer fra os, og være fuldstændig skarpe på at have den rigtige energi, når vi skal ride vores heste. Og heldigvis, så er det rigtig mange år siden, som sagt. Det var i 2015, hvor jeg gik ned med stress og var presset og havde lige købt min unge hest på det tidspunkt. Det er han så ikke mere, kan man næsten regne ud. Men det påvirker os rigtig negativt, og det er så vigtigt, at man er opmærksom på det lige meget, og man kan blive frustreret i sin ridning, man kan blive frustreret, nervøs til stævner, man kan have en dårlig dag, man kan have svært ved et eller andet, man kan have udfordringer med noget. Det kan være, at samarbejdet i ridningen ikke lige altid går, som man håber. Det kan være, at man ikke synes, at ens hest er samarbejdsvillig. Det kan være, at man bliver nervøs på tur. Det kan være, at man bliver mega nervøs til stævner, og I føler sig presset, har forventninger og alle de her ting, som er helt normalt. Men det er om at løse det, det er om at få redskaberne til at kunne blive 100% i kontrol over sig selv og sine følelser, og sine tanker, så man har den rigtige energi, og man kan være der for sin hest, så man kan præstere bedst muligt, man kan være sammen med den på bedst mulig måde, og give den den rigtig gode energi, og så får vi glade heste, når vi selv kommer med den gode energi, og er glade og positive. Så det var lidt om rammerne her. Første dag, jamen det er så vigtigt, at vi er glade, positive, har den gode energi, så vi kan få den bedste ridetur med vores heste. Og en af de ting, man kan gøre, jamen det er faktisk at stå som en superhelt. Du kan lave en superhelte pose, hvad som helst, med hænderne i siden, med brystet fremme selvfølgelig, power i hele kroppen, god energi, og med arm i vejret. Hvordan du end vælger, din superhelte pose skal se ud. Og hvis du står med den gode energi, power hele kroppen, skulderen tilbage, brystet frem, ligesom ovner det her, og kan mærke poweren helt ned i fødderne, helt ud i fingrene, helt ud i ørerne. Hvis du står sådan i 2 minutter, så vil du allerede forbedre din energi med 20%. Det var et lille tip herfra, og brug det. Det er simpelt, det er nemt, alle kan gøre det. Bare lige 2 minutter, så vil du allerede forbedre dig der. Vi ses i morgen.